Hej, jeg vil fortælle, hvordan du kan følge din sag inde på serviceportalen. Det kan være, at du skal købe et nyt bord til Hans, eller Trine har sparket døren i stykker, og vi skal se, hvordan det går med sagen. Vi går ind på ejendomsstyrelsen.dk og går ind på serviceportalen. Har du problemer med dit login, så kan du se videoen om login. Her går vi over i mine henvendelser. Så kommer vi ind til alle de her farver. Vi kan starte med indkøb. Indkøb, den er gul her, og det betyder, at den er sendt hen til indkøb. Og de har ikke behandlet din sag endnu. Og når den bliver grøn, så betyder det, at de har bestilt varen til dig. Og der vil typisk gå 2 dage til en uge, hvis det er kontorartikler, og der vil gå op til 6 uger, hvis det er møbler. Hvis det er en anden henvendelse, eller det er en fejlmelding på en bygning, eller noget teknisk udstyr, så kan den gå 3 veje. Den kan gå til ISS. Hvis den går til ISS, vi starter selvfølgelig her med ny sag, og så skriver vi ISS påbegynd opgave. Og så opretter ISS en opgave, så bliver den blå. Den er så stadigvæk blå, og så bliver den gul, når den bliver sat i gang, at de er i gang med at lave det, du har henvendt dig om. Og så bliver den så grøn, sådan en har jeg ikke, den bliver grøn, når at de er færdige med opgaven. Så den anden vej, den kan gå, det er til sagsbehandling. Det er produktionsafdelingen, den typisk går til her. Det er, hvor de ligesom skal fastslå, om det skal laves nu, eller det skal laves senere, eller det slet ikke skal laves. De skal sige godkend, før at den kan sættes i gang. Den tredje og sidste mulighed er, at der kan stå til leverandør. I det tilfælde er din opgave sendt ud til en anden underleverandør end ISS. Det kunne typisk være Kemper Lauritsen. Der vil i det tilfælde gå op til 2 dage, før du får en telefonopringning, eller der kommer en mand ud for at løse opgaven. Så kan sagen være orange, og det betyder, at der mangler noget information for, at den, der skal ud og lave opgaven, kan løse den. En sidste ting er, at man kan kigge ind i den her historikfan, og der kan man se historikken over, hvad der er sket i ens sag, så det kan være, at den starter med at sige FES ny sag, og så står der måske ISS påbegyndt opgave, og så står der ISS opretter opgave osv. Så kan man ligesom følge historikken. Det var alt for nu. Ha' en dejlig dag.